Velkommen til Hobby Motor. Velkommen til Hobby Motor. I dag der har vi fået sådan en McCulloch havetraktor ind i værkstedet, som skal have lavet flere forskellige ting. I kan lige se, her står modelnummeret på den. Men mange af de her McCulloch havetraktorer, de er meget ens. Så der er ikke sådan det store variation i hvordan de er sat op. Jeg har lige haft maskinen ude og haft den skyllet af. Den var lidt støvet og lidt beskidt, så det har vi fået renset. Nu er det sådan, ikke fordi jeg skal ikke klage, men det er sådan i den her tid, at de maskiner, der kommer ind, fordi det er forår, dem vil folk meget gerne have med hurtigst muligt. Så jeg kan ikke lave, jeg kan simpelthen ikke nå at lave video til alt, hvad jeg laver ved den her maskine. Men de to ting, jeg gerne vil dele med jer, det er selve motorservicet. Og så hvordan man smører styretøjet, fordi det er en stor sliddel på sådan en maskine her. Og man forlænger levetiden gevaldigt, hvis man holder styretøj smurt op. Så de to ting vil jeg dele med jer. Jeg tror også, at jeg deler videoen op i to dele. En del, hvor vi kigger på motoren, og en del, hvor vi kigger på styretøjet. Men nu må vi lige se, hvor lang tid det tager. Men det kan altså godt ske, at det bliver delt op i to. Så må I bande og svogle lidt i kommentarerne, hvis I ikke synes, det er okay. Men som sagt, det er sådan lidt. Folk vil gerne ud og slå græs. Nå, jamen lad os få sat op til at gå i gang med at lave et motorservice på den. Det er jo det sædvanlige. Filtre, tændrør, tømning af benzintank, skifte olie. Og så lige tjekke, at alting er, som det skal være. Så lad mig lige få maskinen varmet op, og få jer sat i en kamera stand, så vi kan komme i gang. Så er maskinen lige kørt i en 7-8 minutter og blevet godt varm. Og for dem af jer, der ikke har prøvet at arbejde på sådan en af den her slags før, fordi jeg fjerner lige, forklappen her, og det er faktisk rigtig, rigtig nemt, hvis man lige ved, hvordan. Der sidder sådan et stik hernede til lyset, og det skal vi lige have tæt fra hinanden. Måske nemmere sagt end gjort, fordi det er sådan en lille smule smeltet, det her. Sådan, så kom det fra hinanden. Og så tager man ved selve klappen og tager ved heromme foran, så løfter man bare op. Sådan. Så kommer hele fordelen af, og den kan vi lige så fint lægge til side herovre. Det gør det både nemmere at arbejde på motoren, og det gør det også nemmere for jer at se, hvad der foregår. Det første, vi skal have gjort, det er, at vi skal have tappet det gamle varme olie af. Og jeg bruger jo selvfølgelig, hvad vil jeg sige, min oliesuger. Hvis I har set nogle af mine andre videoer, så er den næsten en fast deltager. Hvis man ikke har en oliesuger, det er jo ikke alle, der har sådan en, så sidder der en bolt hernede. Den er en firkantet bolt. Og det er også faktisk en aftapningsbolt til motorolien. Men vær lige opmærksom på, hvis I bruger den hernede, det sviner. Så I skal have et eller andet sat her ind under, så I kan få olien til at løbe herudover, så blive fanget i en container af en eller anden slags, eller en beholder. I skal regne med, at der er mellem 1,4 og 1,8 liter olie i den her slags motor. Jeg tror nok, den her, den tager 1,4, men det opdager vi, når vi skal have fyldt ny olie på. Men nok snak, vi må hellere komme i gang med det her motorservice. Jeg tager lige oliepinden ud. Jeg har fået nogle spørgsmål omkring det her med at bruge en oliesuger. Der var nogle stykker, som havde en. Jeg skal lige have fundet en luftslange her. Sådan. Der havde det spørgsmål, at får man nu alt olien ud, når man bruger en oliesuger? Og ja, det gør man faktisk, hvis man bruger den rigtigt. Fordi oliesonden, eller hvad skal man sige, sugerens sonde her, som går herned. Den går helt ned i bund, og der er motorerne, de er designet sådan derinde, at når den går helt i bund, så ligger den helt hernede i bunden, hvor olien normalt vil flyde ud, hvis man åbner den her bolt.
Så man tapper den samme mængde olie af, som hvis man åbner den her bolt. Der er også nogen, der siger, ja, men der kan ligge noget skidt inde i motoren, som ikke kan komme ud. Ja, men hvis ikke det kan komme ud, når man suger det ud, så kan det altså heller ikke komme ud, når man tapper det ud. Fordi det skal alt sammen forbi herhenne. Så der er ikke noget negativt ved at suge olien ud, andet end at man skal have noget udstyr til det, som koster lidt penge. Yes. Nå, lad os få det her tappet af. Lige mens den står og tapper af, så pauser jeg lige her, og så får jeg hældt noget frisk olie op i en dunk. Og hvis jeg skal høre mig over for larmen, så justerer jeg lige sonden her, så jeg er sikker på, at den går helt i bund. Så er vi faktisk ved at have det sidste olie ude her. Så kan vi få slukket for det væsen, den laver her. Jeg besluttede mig lige for lige at tage et par handsker på, når vi nu skulle til at fedte med olie. Jeg har den første halvanden liter her i... kan I se noget? Ja, næsten. Der er halvanden liter i dunken her. Så vi giver den det meste af det her. Og den her maskine, den har ikke oliefilter på, så der er ikke noget, vi skal have skiftet der. Så. Det var vist det meste af det. Det lader vi lige synke til bunden. Mens det gør det, så går vi lige om og kigger til luftfilteret. Lad os se, hvor skal vi have? Vi skal ikke have jer til at... Ramle ind. Oh, der er ind i noget. Det, så der ramlede I sig ind i noget. Det var et forhjul, men jeg håber ikke, det gjorde ondt. Sådan. Så lad os prøve at få kigget til det her. Ja. Så nu har jeg har faktisk været inde, jeg har snydt lidt, fordi jeg har været inde og se det før, for jeg har været inde og gøre det rent herinde. Det var meget støvet herinde. Men I kan godt se, at det her, det... Det har vist tjent sin værnepligt. Det har det. Jeg vil lige tage en klud, og så lige tørre lige lidt omkring. Og jeg kan se, der er noget snask og noget støv tilbage, og her ligger lidt vand fra rengøringen. Og det er simpelthen for at være sikker på, at jeg ikke får noget skidt suget ind i motoren. Sådan. Det nye filter, jeg har, det ser lidt anderledes ud. Forstået på den måde, at det har et forfilter. Og det ved jeg jo faktisk ikke, om den her har haft i sin tid. Men det forfilter, det består egentlig af sådan en skumgummi-sok, der lige sidder ud over det nye filterindsats. Og jeg kan altså varmt anbefale, at man sørger for at have det her forfilter på for det første. Fordi det er det, maskinen er født med i sin tid. Og for det andet, så holder selve kassetten her, eller filteret, det holder længere, når man har forfilteret på. Og selvfølgelig så er filterindsatsen, den er dyrere end sådan en ny sok her. Så yes. Nå, det var nok om luftfilteret. Sådan. Så skal vi have kigget til tandrøret, og så skal jeg lige se, om jeg kan få jer manøvreret ud her igen, uden for mange bump og sager. Og tandrøret på sådan en sag her, den sidder herinde, og det er også lidt støvet, men det går nok. Og der skal vi lige have en nøgle til at tage det ud med. Og nu kan jeg er faktisk en lille smule i tvivl, om jeg hele tiden har sådan et tændrør som det her på lager. Men hvis ikke, så får jeg lige bestilt en håndfuld ved min leverandør. Og så, fordi jeg mener, de her, de er lidt specielle, dem der sidder på de her. Ja.
Hvis vi kigger på tændrøret, nu skal jeg lige være med, så jeg også kan se noget, så ser det jo lidt sodet ud, men hvis I kigger mellem de to elektroder, så er der sådan mørke, gråt, hvidt, og det kan egentlig godt betyde, at motoren, det stoppede luftfilter, kan faktisk godt gøre det her. For om alting er, så det her, det, når det har sådan nogle misfarvninger herinde, og det ser også ud som den nederste elektrode, den er en lille smule slidt, så vil jeg vælge at skifte det her til et nyt. Men vi kan jo lige gå over og kigge, fordi jeg har da, jeg har jo normalt en god udvalg af tændrør, men jeg var lige inde og slå op, hvad det her. Nu det her, det er et champion tændrør. Jeg har for det meste NGK tændrør, eller så har jeg originale af de små Brix og Stratton tændrør. Og jeg vil lige slå op, hvad NGK tændrør der skal bruges i stedet for det her, og jeg har det faktisk ikke. Så det skal jeg lige have bestilt, men det er hjemme allerede i morgen, så skal jeg nok lige tænde kameraet, når vi skal have det nye sat i. Så er vi ved at være klar til lige at få tjekket oliestanden her. Og så er det lige her. Ja, der mangler lige en lille smule, inden at vi er helt i top her. Så det kan godt ske, at vi bare lige giver den det sidste, der var i dunken her. Jeg vil lige nå at slå motoren op. Den skal have 1,4 liter. Nu står der godt nok 1,5 på dunken her, men det er sådan lidt, det kan godt variere en lille smule. Men nu får den lige det sidste her, så er vi i hvert fald sikre på, at der er nok i. I teorien kan det også være min dunk, der viser en lille smule forkert. Det skal jeg selvfølgelig heller ikke kunne sige. Så det var noget skidt her. Så. Vi prøver lige en gang mere. Ja. Vi ser den øverste prik her, så er der olie lige lidt over, så det her, det er vist, som det skal være. Så mangler vi sådan set kun én ting, eller nej, halvanden ting. Vi skal have kigget ned i tanken. Vi skal se, om der ligger noget skidt, noget vi kan se, noget vand måske. Og så skal vi have tappet, hvis der er det, så skal vi have benzinen tappet af. Så I ryger lige af kamerastanden her. Uden det er chance for lidt søsyge, når det bobber op og ned, når det er håndmonteret. Det var da frygteligt, der sidder der en masse skidt tilbage derinde. Jeg skal lige have min klud igen, som jeg lagde. Hvor lagde jeg min klud? Den lagde jeg her. Får vi lige tørret herinde. Sådan at vi helst ikke har noget skidt ned i tanken. Det er at foretrække at holde ude fra tanken. Når man så kigger ned i tanken, og jeg ved ikke om kameraet kan fange det, men kan I se det skidt, der ligger dernede? Det skal vi i hvert fald have væk. Den letteste måde, jeg kender at få sådan en tank her gjort ren ned i bunden, jamen det er simpelthen ved at bruge min oliesuger. Så suger jeg også noget benzinen op, men det må kunden altså leve med, fordi det er, vi skal alligevel have testet, om der er noget galt med det. Vi kan se det på farven og sådan noget, men vi starter lige sugeren her, så ser vi lige, hvor meget vi kan få støvsuget op hernede. Jeg ved ikke, hvor mange gode sager kan jeg se. Jeg kigger sådan ned i tanken, og så fisker jeg. Den her, den virker jo lidt ligesom en støvsuger, og den kan altså, selvom der ligger et lille blad dernede, så kan det godt lige vakuum sig fast her, så kan jeg få det fisket op. Men jeg tror, at jeg kan i hvert fald ikke umiddelbart se, at der ligger mere synligt skidt dernede. Det var den nemme måde. Hvad gør man, hvis man ikke har sådan en suger her? Altså man kan jo tage tanken af, den sidder med to bolde her. Det er noget værre bøvl, fordi den ikke altid den vil ud derindfra og sådan noget, men
Så kan man tage den ud, og så kan man vaske den ud med noget benzin eller noget varmt sæbevand og lade den tørre fuldstændig, inden man kommer ny brændstof i. Jeg tager den lette måde, det vil sige med min suger, men har man ikke sådan en, jamen så må man den hårde vej og have tanken ud og have den skyllet igennem. Vi skal flytte lidt på jer igen. Jeg beklager, det er en frygtelig masse motion, I får her. Det er jo helt vildt. Vi skal have skiftet det her benzinfilter, der sidder hernede. Og samtidig med, at vi gør det, så kigger vi nemlig lige til benzin. Og der har jeg sådan en slangeklemme-tang her. Den er rigtig smart. Den sætter man lige på her og spænder fast. Den kan klemme sammen om slangen, uden at ødelægge den, og det er en fordel. Fordi det der slangeværk der, det er faktisk lidt dyrt, hvis man skal ud og købe nyt. Så sidder der de her klemmer. Skal I se, kan I se noget? Det var godt. Så må I sige til. Og nu skubber vi lige til side her. Og så skal vi faktisk lige have gang i kluden igen. Det har det med at vil dryppe her. Så nu sætter den her. Så skal vi lige se, om vi kan få den her mussel fra hinanden. Det kan nogle gange godt være lidt en udfordring. Jeg har sådan en lidt sjov tang, som ser sådan her ud. Og den kan sådan skubbe tingene fra hinanden. Nogle gange virker den, andre gange der gør den ikke. Nu prøver vi lige her at se, om vi kan få noget succes med den her. Jeg tror måske, at det lykkes her. Sådan. Så drypper det jo selvfølgelig lidt. Godt, jeg tog handsker på. Så er der den anden her. Kan vi få den til det der? Kom så, Lasse. Det er vildt ud af benzin. Og de her små filtre, jamen, jeg har nu haft nogen, der har spurgt, om man kan rense dem. Det ved jeg ikke. De koster ikke ret meget. Og Brix og Strassen, de siger, skift dem for pokker. Det kan ikke betale sig at begynde at bøve for meget med det. Det smarte ved de her filtre, det er, at det er lige meget, om de vender sådan her, eller de vender sådan her. Det er jo ikke lige meget med et papfilter, fordi der er der en retningsbestemt måde, som brændstoffet skal løbe igennem på. Det er der ikke på de her. Det er fuldstændig ligegyldigt. Så vi sætter ny på der. Inden vi sætter den anden på, der skal vi lige have tappet lidt ud i en kop, så vi kan forstå, hvad det er for noget, vi har med at gøre. Og jeg har sådan en campingkop her. Der prøver vi lige at se, vi har. Det flyder godt fra tanken, så der er ikke noget, der er stoppet op i den. Men vi bare se. Jeg håber, kameraet kan fange det. Kan I se alt det skidt, der ligger nede i bunden der? Noget støv og noget sand og noget. Og det er altså, det kommer ind fra tanken af. Så jeg tror lige, at vi tapper lidt mere af her. Fordi hvis der er sand i, så ja, enten så stopper vi vores nye filter til lynhurtigt, eller også får vi det der sand ned i karburatoren, og så har vi da først balladen. Jeg har sådan en gammel dunk her med aftappet benzin, så jeg gemmer almindelig benzin, ikke totaks benzin, men almindelig, fordi det kan jeg bruge til at rense filtre i og rense motorsave i. Og du se her. Alt det snask, der lå deri. Og da jeg kiggede ind i tanken, efter jeg havde suget den, der så den jo egentlig ren nok ud. Så vi prøver lige igen og ser, om der kommer mere. Prøv at se, der bliver ved med at komme. Det er helt vildt. Nu vi lige tørre i bunden her, lige for at være sikker på, at det ikke er det samme skidt, vi ser to gange. Vi prøver igen.
Nu er der ingenting. Dejligt. Så satser vi på, at det er det, der skal til for at få det sidste skidt ud af tanken. Så kan vi lige få det her sat til side. Sætter vi lige låget på tanken her med det samme igen. Sådan. Så skal vi have koblet det her sammen igen. Så. Og så lige den her lille klemme. Sådan. Og så åbner vi lige for noget benzin. Så venter vi bare lige 10 sekunder. Lige for at være sikker på, at der ikke er noget, som er utæt. Og det ser det ikke ud til her. Rigtig godt. Jamen, jeg vil ikke slutte videoen her. Jeg vil egentlig blot lige pause. Fordi vi skal have det tændrør, og det får jeg for mit vedkommende i morgen. For jer er det bare lige et split sekund. Og så skal vi det sætte i, og så skal vi se, om motoren den vil starte ordentligt op igen. Anden del af den her video, jamen det snakker jeg om, det bliver omkring styretøjet, så den kommer lige en snært senere end den her. Men lad os få det tændrør sat i. Så er det blevet dagen efter, og jeg har fået det rigtige tændrør hjem til havetraktoren. Nu er det sådan, at det tændrør, som sad der i, det var et Champion tændrør, og det tændrør, der kommer der i, det er et NGK tændrør. Og deres numre, de matcher jo sjældent ret godt. Hvad gør man så? Jo, man tager det tændrør, som man ved er det rigtige tændrør til maskinen. Og det her, håber kameraet fanger det, hedder et QC12YC. Hvis man så går ind på internettet, ind på Google, og søger på tændrør krydsreference, så kommer der et par sider op, som er rigtig gode til at hjælpe med det her. Og hvis man taster et Champion QC12YC ind, så siger den, at et af de alternativer, eller den, der passer til i et andet mærke ved NGK, hedder en, det er vist nemmere at vise det på pakken her, tror jeg, en BKR5ES. Så det er den her, der er det rigtige tændrør til maskinen. Næsten som sædvanligt, så giver jeg lige gevindet her en lille smule aluminiumsfedt. Ikke for meget. Og endelig ikke op på elektroderne. Og så skal vi en tur over til maskinen. En sidste ting, jeg godt lige vil nævne omkring tændrør, det er, at den skive eller spændeskive, der sidder hernede i, ved bunden eller halsen af tændrøret, den er lavet til, at når den bliver spændt op mod motoren, så kollapser den. Hvis man kigger på det gamle tændrør her, som har været sat i, så kan man faktisk godt se, at der er rimelig meget højdeforskel på de to skiver. Det betyder også, at når man sætter et spritnyt tændrør i, jamen, jeg skruer det altid så meget ind med fingrene, jeg kan, og så med nøglen, indtil det sætter sig. Og så skal det altid lige have en kvart eller en halv omgang mere for lige at sætte sig. Det skal det jo selvfølgelig ikke, hvis man sætter et brugt tændrør i. Det skal skrues til, og så kun lige have maks en ottendedel omgang, så skal det jo sidde helt i bund. Så forskellen der, det er ny tændrør. Det er sådan lidt blødere, når det skal spændes til. Det skal lige, når det sidder ned mod sit sæde, ned mod topstykket, jamen så skal det lige have den der kvarte til halve omgang. Og har det været sat i før, så er den her skive jo blevet mast flad. Og så skal det faktisk max have en ottendedel omgang, efter det er gået i bund. Men vi må hellere lige få vi er lidt ned i højden. Lad os se, hvor langt vi kan komme ned. Det er ret begrænset, hvad vi kan se her. Jeg er kommet til at sætte skærmen på igen, men jeg starter altid med at sætte tændrøret i med fingrene, fordi så er jeg sikker på, at
jeg kan mærke, at, at gevinden går rigtigt. Hvis man får skruet skævt i, så, ja, så bliver det altså en bøvlet dag, hvis man skal til at lave ny gevind i sådan en, en tændrørs topstykke tændrørs gevind. Jeg sætter den her i, og så hvis jeg ellers kan se noget fra alle mine arme og fingre, det kan måske godt være lidt svært, så får den her lige, den her gang, der skal den nok have tæt på en halv omgang, og så sidder tændrøret der. Så skal vi lige have tændrørsætten på igen, og så skal vi dele med dig lige se, om skidtet det også rent faktisk vil starte. Nu har vi jo gjort temmelig meget ved den, så der er jo en chance for, at vi kan have efterladt en ledning et eller andet sted, så en god test. Jeg skal også ud og køre på den her, inden at, at den skal tilbage til ejeren. Jeg vil være sikker på, at, at tingene er, som de skal være, at jeg ikke har glemt noget et eller andet sted. Så lad os prøve at se, om vi kan få gang i den her. Vi giver cirka 2/3 gas. Så får den lidt choker, og så kører vi. Så ved vi i hvert fald, at maskinen den kan starte. Jamen, det var alt, hvad jeg havde med til, til den her omgang med, med hensyn til, til tændrøret. Så jeg kan ikke lige, jeg er ikke helt klar, hvordan jeg lige får det klippet sammen, fordi det her med tændrøret er optaget dagen efter, jeg optog resten af motorservicet. Men som sædvanligt, tommel op, tommel ned, det bestemmer I. Kommentar, ja tak. Og vil I være sikre på at få en besked, når jeg uploader en ny video, så husk at trykke på den lille klokke ned i højre hjørne lige under billedet. Indtil vi ses igen, der må I have det rigtig godt. Hej.